对呀，你开门去。你那个你婆婆。你挂的婆婆。这是给的。哎，这么多弄的干什么呢？Det er sådan fornuftigt. Du skal blive om på den her side. Godt nok, Flotte. Bader. Stor og flot nummer, Jette. Der skal ud i den lille væg. Ja. Yes. Der var nogle guldhøj. Det er ikke noget. Det her, det er fandme i mig. Der kommer den for i. Der kommer den. Det var godt.